Velkommen tilbage. Det var her, vi stoppede sidste gang. Så lad os gå ind i banen og se, hvad der venter os. Det ligner en... Og den må man ikke hoppe på. Jeg tror forresten, den ville være bedre her. Så koldt ud af det vand der. Jeg skifter lige sådan afsted for, fordi det er faktisk ret glat her. Og det er ikke koldere, end jeg godt kan svømme i det. Det kunne man ikke, okay. Der er stadigvæk ikke noget, man kan få lov at købe herinde. Man skulle tro, jeg lærte det efter noget tid, ja. Men sådan forholder det sig bare ikke. Og det er måske bare der, de kommer op. Og hvordan... Og det er noget med, at man bare skal stille sig der, ja. Det var super fint, hvis jeg lige når at komme igennem den her uden at dø. Det gjorde jeg ikke. Det var for lavt. Til at se nu, han er snart været færdig. Det er heldigt, at der på magisk vis lige står sådan nogle luftbobler her. Sjovt at tænke over det. Magic Circus, eller hvad fuglerne nu var, de hed den her. Det var faktisk kun første bane, der havde noget som helst med cirkus at gøre.
Jeg bliver sur igen. Okay, det var så man gjorde. Så er det da vist heller ikke sjovt, det der her sky. Det var en af de lidt nemmere også. Så tror jeg, det er her, vi stopper for i dag. Hvis du kan lide videoen, så like og subscribe. Hvis du har forslag til andre spil, du synes, jeg skal spille, så skriv i kommentarfeltet nedenunder. Vi ses næste gang.